Jeg tror faktisk, det er første gang, at mere end dem, der har tilmeldt sig, er her til tiden. Og det synes jeg er fantastisk. Så der kommer lidt flere stole ind. Og jeg har sagt til Lars, min økonomidirektør, at han lige skal huske at finde ud af, hvem det er, så vi kan få sendt en faktura. Er der nogen herinde, der har for meget vækst hjemme i virksomheden? Lad os lige se nogle hænder. Er der nogen, der siger, det er lige i overkanten, det her? Det er der ikke. Er der nogen, der har for lidt? Jeg prøver lige. Er der nogen, der har for lidt? Okay, er der nogen, der godt kunne tænke sig noget mere vækst? Ja, okay. Ja, hvem kunne ikke det, ikke? Det er derfor, vi er her i dag, ikke? Og for mig handler dagen i dag om at skubbe til den her debat omkring, hvad kan der lade sig gøre? Og der er jo krise, og alle de kloge hoveder siger, at væksten i 14 bliver 1,3%. Altså, det er noget forbandet fis, og det kommer jeg til at udfordre lidt senere i dag. Jeg plejer at lave 1 til 2 af de her arrangementer om året, hvor jeg deler lidt af min passion omkring vækstledelse, og hvor jeg så har et par kunder med til at være boniteten i mit indlæg, ikke? Og det, jeg har gjort de sidste par gange, det er jo, at jeg har taget nogle af mine meget store internationale kunder med, som jeg havde arbejdet sammen med 2-3 år osv., hvor det hele var på plads osv. I dag har jeg valgt at gøre noget andet. Jeg har taget 2 mine danske kunder, en mellemstørrelsesvirksomhed og en lidt mindre virksomhed, og procesmæssigt så er vi faktisk kun cirka 6 måneder henne af vejen i at skabe vækst. Så de står lige der, begge de 2 fantastiske administrerende direktører, I skal høre lidt senere. Holder det her nu, eller holder det ikke det, vi har sat gang i? Så I skal glæde jer til at møde Torben og Henning lidt senere, fordi de kommer lige ude fra virkeligheden, hvor de lige står der, hvor organisationen står og kigger på deres administrerende direktør og siger, mener han det alvorligt den her gang, for der er jo krise, ikke? Så det skal I glæde jer til. Så super velkommen, og jeg snakker en time, så har vi et frikvarter på 15 minutter, og så har vi 2 gange 45 minutters indlæg fra de 2 direktører ude fra virkeligheden. Spørgsmål synes jeg bare, at vi skal tage undervejs, og jeg skal nok, hvis jeg ligesom synes, at så får jeg ikke helt sagt det, jeg gerne vil sige, så skal jeg nok sige, at det tager vi en anden gang eller bagefter, og det gør vi så ikke, men sådan er det ikke. Godt, så ved jeg, at der er 2, der skal nå et tog, som går lidt tidligere i dag, og det er jo helt i orden, når man ved det. Og så er det faktisk sådan, at en af mine rigtig gode kunder, som jeg har lavet 2 succesfulde projekter med, hun har faktisk fødselsdag i dag. Charlotte. Så gider I ikke hjælpe mig bare 1 vers? I dag er det Charlottes fødselsdag. Er I friske til det? Okay, godt. I dag er det Charlottes fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Det var rigeligt, ikke? Tillykke. Tak. Jo. Okay, og tak skal I have. Og så siger I, det er svært at få committed medarbejdere. Nej, det er super nemt. Man skal jo bare sige, kom nu, syng for fanden, ikke? Tillykke med fødselsdagen, Charlotte. Så er vi klar. Og har I mobiltelefoner, der er tændt og sådan noget, så er det altid en god idé at slukke dem, ikke? Det vi skal tale om, det jeg skal tale om, det vi skal tale om resten af dagen, det er, hvordan får vi lederne i selskaberne til at veje mere end det, der står i vejen for vækst, for det er det, der er problemet. Der er ikke nogen krise. Der har ikke været nogen krise. Der er nogle omstændigheder ude i markedsrummet, der har forandret sig, så mangelfuld ledelse er blevet eksponeret. Punktum. Altså, jeg kan sagtens se, når jeg sidder med Torsten Sløk over på Manhattan en aften over en kold øl, og vi diskuterer makroøkonomi, han har jo fuldstændig ret. Men når vi siger, at der bliver kun 1,3% vækst i 2014, så er der ikke nogen, der har ophævet det til grundlov og sige, sådan bliver det, og hvis du har mere vækst, så kommer du i spillet, vel? Altså, bruttonationalproduktet er jo ikke et budget, det er jo et resultat af, hvordan vi leder vores virksomheder, venner, ikke? Så lad være at sige, om vi må hellere dimensionere til, at virkeligheden siger, at der i 2014, der skal der 1,3% vækst. Det skal der ikke. Jeg tror ikke, at Lego vil nøjes med det. Jeg tror ikke, at Coloplast vil nøjes med det. Og jeg vil i hvert fald ikke. Så det er lidt min indgangsbøn. Altså virkeligheden, den eksisterer ikke. Det er jer, der skaber den. Og så bagefter, så tæller vi mønterne op, og så ser vi, hvordan det er gået. Jeg synes ikke, vi skal lade Nationalbanken, OECD, CEPOS eller nogen som helst andre fortælle jer, hvordan I skal drive virksomhed. Det skal I gøre selv. Når det så er sagt, så er der jo ingen tvivl om, at der er jo ikke nogen økonomiske fribilletter, vel? Altså, der er ikke nogen af jer, der bare kan åbne butiksdøren, og så vælte det ind med kunder.
Fordi vi er jo klart inde i en periode med lav vækst. Det er der ingen tvivl om. Og altså, hvis vi kigger på de fleste markeder, som Danmark eksporterer til, vi kigger på Skandinavien osv., jamen så er forventningen jo, at den hedder cirka 1,3% vækst i bruttonationalproduktet i 2014. Og hvis vi vil tjene flere penge, end vi gør i dag, så skal I jo hjem og spare. Og det er da dødssygt at spare. Selvfølgelig skal man spare, hvis virksomheden er blevet for fed, men det er jo sjovere at vækste. Så er der jo nogen, der siger, jamen der er faktisk BRIC-landene, og der er jo helt vildt meget vækst. Nej, det er der ikke. Fordi hvis I nu tager en virksomhed over i Venezuela eller i Kina, så er sådan den årlige forbrug per indbygger altså bare 10% af, hvad den er i Skandinavien. Så man kan jo ikke sige, at vi flytter ud, og vi sigter mod vækstlandene. Jamen, vi kan jo ikke leve af procenter, vi lever jo af kroner og øre. Så stort set alle de kunder, som jeg har, er i, kan vi sige, den modne del af Europa. Og der kan vi faktisk sagtens lave både 20, 30 og 40% vækst om året, hvis vi vil det. Og der er stor forskel på at ville noget, og så virkelig ville det. De to herrer, jeg skal høre herop lidt senere, de vil det virkelig. Og så er det jo, at det bliver sjovt. Se, den her, den er lidt voldsom. Det er en kronik, jeg har skrevet og lige sendt til Børsen i går. Om de tager den, det ved man ikke. Men det, der jo står her, det er jo lige præcis det, jeg sagde med de her 1,3% vækst, som vi regner med i 2014. Altså, det er jo bare med det mekaniske resultat af, hvordan gør vi det? Os, der sidder her, og alle de andre, der ikke sidder her, ikke? Så kunne vi ikke tage sådan en kollektiv beslutning herinde i den her vækstkult, der sidder herinde en fredag eftermiddag, at sådan er det ikke. Der er ikke noget, der hedder 1,3% i 14. Skal vi ikke sige, det er der ikke noget, der hedder. Det er godkendt. Sådan. Tak. Det er væk. Camilla, hvor Camilla hun sidder der. Camilla er praktikant fra CBS, og så har hun jo også det å på skuldrene, at hun er min yngste datter. Camilla er ved at skrive en opgave i øjeblikket, der handler om, at der eksisterer to virkeligheder. Den ene, det er det, som nogen har besluttet, det er de 1,3%, og den anden virkelighed, det er den, som vi vælger selv som ledelse. Det første, jeg gør, når jeg kigger en kunde dybt i øjnene og siger, skal vi lave noget sammen, det er, at vi er enige om, at virkeligheden ikke eksisterer, men er resultatet af, hvordan du leder virksomheden. Og hvis de siger nej, så tager du bare en anden. Det er meget ofte, at jeg sidder med en direktion eller en bestyrelse, og så ligger der simpelthen sådan en ordentlig stak spot brandbart på bordet, og det er SWOT-analyser og benchmark-rapporter, som hugger ud i sten, hvorfor vi ikke kan få vækst. Men det er da dumt. Altså, den stemme skal jo bare ikke have taletid, vel? Det er jo vækststemmen, som skal have taletid. Se, når der nu er den her marginale, generiske vægt, og vi siger, vi vil gerne det her, jamen hvad så? Hvad må vi så gøre? Jamen, så tror jeg, at det vi skal gøre, det er, at vi skal blive enige om, at virkeligheden plus minus ledelse er lige med de resultater, som I laver ude i jeres virksomheder. Der er ikke andet. Der er en masse omstændigheder, men der er ikke andet. De 3 sidste ledelser i Bang & Olufsen har varet markant mindre end problemerne, ikke? Ledelsen i Coloplast, ledelsen i Nordea, ledelsen i Lego har varet meget mere end udfordringerne. Så får man jo vækst. Og det er så simpelt. Og det er første gang, jeg mødte Torben, og den første gang, jeg mødte Henning, de troede, jeg var fra en anden planet, for jeg sagde, du er nødt til at aflægge ed på det her, det er sådan her, det er, der er ikke andet, for så kan vi jo ikke gøre noget. Så kan vi bare rende rundt som sådan en lovende hale efter makroøkonomernes bedste bud på, hvordan det vil gå. Så derfor, den er også rimelig busy, den her slide her, men det der står heroppe, det er, at det er muligt at vækste i krise. Altså medmindre man har 100% markedsandel. Det er muligt. Du skal bare ville det. Og du skal ville det så meget, så det, der driller dig, at du kan skubbe det til side gennem dit lederskab. Altså, du skal være kompromisløs. De 2 herrer, som vi skal høre lidt senere, de er helt vildt kompromisløse. Og når jeg skal lave min bog nummer 5, så kan I være sikre på, at jeg kommer til at skrive et afsnit om de begge to. Se, hvis man vil have vækst, så har jeg et bud på det, det er jo bare mit bud. Andre bud kan være lige så gode, og hvis jeg havde taget en anden rejse de sidste 20 år, hvor jeg havde været konsulent, så havde den her set anderledes ud. Det jeg vil gøre de næste 50 minutter, det er, at jeg vil tage jer en tur op ad den her væksttrappe, som jeg kalder den.
Og den så ikke altid sådan ud, fordi jeg har jo også lært, hvad der ikke virker, og hvad der virker med alle de projekter, jeg har kørt. Men ganske kort, hvis jeg lige skal tage overskrifterne. Det første, vi er nødt til at beslutte, det er vigtigheden af ledelse. Vi er nødt til at beslutte, at det er ledelsen, lederskabet, der afgør, hvordan det går en virksomhed. Det er ikke markedsforholdene, der afgør det. Er vi enige så langt? Det er godt. Det næste, det handler om ham eller hende, der sidder for bordenden. Der har jeg i de første 10 år af min konsulentkarriere, hvor jeg lavede sådan en klassisk strategiudvikling, der tænkte jeg, at de er klar. Altså, de ved godt, hvad det vil sige at ville noget helt vildt. Nej, det gør de ikke. Så derfor bruger jeg altid en måned eller 2 sammen med den administrerende direktør, hvor vi har en masse samtaler, som jeg kalder Talk to Jesus, ikke? Fordi altså, hvis nu Bokoncept og Rias, de kører helt i hegnet i morgen, så er det jo ikke dem, der er dårlige ledere, så er det mig, der er dårlige konsulenter, ikke? Så det er super, super vigtigt. Altså, jeg har administrerende direktører, som jeg har sagt, overbevis mig. Og så har de sagt noget, jeg ikke synes, der var overbevist. Så sagde, vi skal lige ud på toilettet sammen. Og så har jeg taget dem ud på toilettet og sagt, prøv at kigge ind i toiletspejlet, prøv lige at sige det der igen. Og så siger jeg, det kan jeg godt se, den er der ikke nogen, der hopper på. Så det er super, super vigtigt, om ham eller hende, der sidder for bordenden. Og det kan både være i hele virksomheden, men det kan også være en division eller et eller andet. Det behøver ikke være, hvor far eller mor hver eneste gang. Det er super vigtigt, at de vil det. Altså rigtig, rigtig meget vil det. Og både Henning og Torben overbeviste mig om, det her, det vil de altså mere end bare vil det. Og så synes jeg, det er sjovt. Så det første personlige gennembrud, det skal den pågældende leder jo have. Fordi prøv at forestille jer, når I går hjem, prøv at forestille jer, at I har om 2 timer, så har I ledergruppen møde derhjemme, ikke? Og så går I hjem, og du har lige samlet gutterne, ikke? Og så siger du til dem, nu skal I høre her, jeg har fandme taget en beslutning, ikke? Det I gør i dag, det er totalt ubrugeligt i en skandale, vi skal gøre det 25% bedre. Er I med? Så siger de, nej. Så det skal man lige forberede sig lidt på, ikke? Og så kommer der, det typiske økonomidirektøren, han kommer sådan med sin trækvogn med markedsrapporter og sådan noget her, så siger han, altså du er fuldstændig tåbelig, du er jo direkte urealistisk, du er jo utroværdig, mand. Der er jo ingen vækst derude, så kan vi da ikke vækst. Nej, det kan vi så heller ikke, vel? Altså det går jo ikke, vel? Så derfor handler det om, er du klar? Og der findes ikke nogen, der er klar, vi skal gøre os klar. Jeg har også gjort mine ritualer for at være klar til i dag, fordi I har investeret. Altså der sidder cirka 100 mennesker gange 3-4 timer her i eftermiddag, så vi skal være skarpe, ikke? Det næste handler om ledergruppen, fordi altså, når man vil vækste en virksomhed, ikke? Hvis man tager en virksomhed, der omsætter for 1 milliard, og siger, nu kunne vi godt tænke os 1 milliard mere. Den milliard skal jo stå oven på ledergruppen. Altså det er jo ledergruppen, der skal få det til at ske. Så hvis det fundament ikke er stærkt, så ramler det hele jo sammen. Så derfor, inden vi begynder at tale om selve vækststrategien, så vil jeg godt lige se direktionen lave et par runder rundt på galopbanen og se, hvordan går det, ikke? Og så hende der, det skal vi nok lige kigge på ham der, det er da ikke så godt, og hvad med det der, og så videre. Og Torben og Henning kigger jeg jo også på hele tiden, ikke? Altså jeg snakker med dem 2-3 gange om ugen, ikke? Fordi vi skal jo forstyrres. Så jeg kommer til at tale lidt om, hvordan løfter man ledergruppen fra OK til nogen, der kan skabe nogle gennembrud. For det er en opgave i sig selv. I må jo ikke forudsætte, at I er klar, og I må ikke forudsætte, at jeres ledergruppe er klar til, at du skal være klar. Ikke? Altså det er jo noget, der skal arbejdes lidt med, ikke? Så kommer selve gennembrudstrategien. Altså hvad er det, vi skal gøre, for at vi kan sælge nogle flere møbler, og hvad er det, vi skal gøre, for at vi kan sælge noget mere trapeztag fra Rias for eksempel, hvis det er det, vi taler om. Så skal vi have fat i hele organisationen, fordi vi skal jo totalt ændre DNA'en i organisationen, sådan så alle tænker vækst. Og hvordan får vi alle til at tænke vækst? Det vil de 2 herrer underholde om. Jeg kan da godt røbe så meget, at nede hos Henning, der ændrede vi kulturen på 4 timer. Er der nogen, der nogensinde har ændret kulturen i en virksomhed på 4 timer? Jamen det er fordi, da de kiggede Henning i øjnene, så kunne de godt se, at det vil han sådan set gerne have, vi gør. Det kan vi godt se. Der er sådan så længe vej udenom. Okay, så gør vi det. Okay? Jeg skal fortælle jer om en iagttagelse, jeg har gjort mig, og det er, at hvis man tager en virksomhed med et par tusind medarbejdere, så er det under 5, der har kompetencen, evnen og indsigten til at vurdere, om strategien er rigtig. Ved I, hvad resten gør? De kigger op og ser, om den energi, der udspringer fra direktionslokalet, er noget, man har lyst til at være en del af. Så derfor er ledelse bare så sindssygt vigtigt. Så begynder vi at implementere gennembrudsstrategien ude i markedet, og så skulle vi markedet gerne begynde at belønne os. Der er nogen, der skulle købe nogle flere stole og noget mere plast og akryl, ikke? Og I har set, der er en goodiebag fra Bokoncept, ikke?
Og der ligger et værdibevis på 10%. Så hvis I samler 10 sammen, så er det gratis. Det er smart. Så får vi fandme vækst. Se, lad os starte lidt med at tale om vigtigheden af ledelse. Og så har jeg lige lavet sådan et lille oversigt over helte og skurke. Se, Lego. I ved jo alle sammen, at de var stort set ved at knække nakken for en 5-6-7 regnskaber tilbage. Hvordan går det i dag? Jeg ærger mig bare over en ting, det er, at vi ikke har fået fat i nogle flere aktier. Det går jo fantastisk. De har vækst på top- og bundlinje. Best place to work. Alt er fantastisk. Er økonomien blevet markant bedre, og markedsbetingelserne er blevet markant bedre de sidste 5-6 år rundt om Lego? Nej. Har EU lavet en lov, at man må kun sælge legetøj, hvis det kommer fra Billund? Nej. Ledelsen har bare sagt, nu stopper det. Nu gør vi noget ved det. Coloplast, som er en af mine fantastisk gode kunder. Det er jo en fantastisk historie, ikke? I 56 år har de tjent penge. I 2009 havde de en overskudsgrad, i 2003 havde de en overskudsgrad på 17. I 9 faldt den til 11. Og hvis I kigger deres årsrapporter, så står der et frygteligt gang sludder. Der står, at de europæiske hospitaler og på det amerikanske marked, der har man konsolideret indkøbsfunktioner, så selvfølgelig er der pres på prisen, så vores indtjening må gå ned. Så skrev alle under på, fuldstændig koblet hjernen fra, alle skrev bare. Om det er da heller ikke skidt at tjene 11%. Så kommer Michael, og så siger han, nu stopper det, den nye bestyrelsesformand. Så tog han Sten og satte ham af, og så tog han Lars ind, som jo er en gæv nordjyde, og som har været 20 år i virksomheden. Han var fuldstændig fedtet ind i historien, ikke? På 1 år gik overskudsgraden fra 11 til 23 til 29. Fantastisk. Og de havde toplinjevækst, så det var ikke bare grønhøstermetoden. Hvad er det? Det er bare god ledelse. Hvis vi tager Burberry, hun er desværre lige stoppet og komme over til Apple. Hun er da guddommelig fantastisk, det hun har gjort ved den virksomhed. Fantastisk, outstanding. Vestas, i min bog nummer 3, der roste jeg ham til skyerne. Han er ikke med i nummer 4. Nordea, som er en af mine gode samarbejdspartnere, hvis man sammenligner de 2 banker med hinanden, og vi spoler tiden tilbage for lige før finanskrisen, og så kigger på det tal, der hedder market value på de 2 banker, så var de stort set det samme værd. Da de kom ud af finanskrisen, der var Nordea 3,5 gang så meget værd som Danske Bank. De har samme privatkunder, de har samme virksomhedskunder. Den ene har et finsk eventyr, den anden havde et irsk eventyr. Det irske var svagt dårligere end det finske, men det var stadig ikke et eventyr. Der er ikke noget i markedet, der skal tilsige, at sådan skal det være, men det er jo forskel om ledelse. Og så har der jo været sådan, han sad for længe, ikke? Og han skulle slet ikke have siddet der, og sådan kan man sige så meget. Novo Nordisk, super fantastisk. Hvis vi tager Apple, som jeg i øvrigt begynder at tvivle lidt på nu, ikke? Men hvis man kigger over de sidste 5 år, hvad der er sket, ikke? Altså, det er jo direkte pinligt, hvis du har en Nokia-telefon i dag. Ikke? Så, altså min kæreste, hun havde mistet sin iPhone 5 forleden dag. Så sagde hun, jeg har købt en smartphone. Så kom hun med en Nokia et eller andet, hvor man kan ikke sende billeder eller noget som helst. Så sagde, hvad er der smart ved den? Den kostede 49 kroner i Føtex. Så kan I se, hvad jeg siger, ikke? Og de har jo gjort det fantastisk, ikke? Altså hele, og deres iTunes, ikke? Altså hvor hvis du får en ny telefon, og du ikke har lagt det over på din computer, så skal du købe hele musikken igen, og de får 30%. Det er genialt. De har et stort problem nu. Der er ingen, der downloader mere. Nu streamer vi. Hvad sker der med den butik? Det hele står og falder med ledelse. Hvis man tager dem her op, BO vil jeg ikke sige noget om, fordi man skal ikke sige noget, hvis man ikke kan sige noget pænt. Et nordjysk beskæftigelsesprojekt, der for 20 år skulle have ligget i Milano, produceret af Samsung. Det tager vi en anden gang. Se, hvis vi ligesom tager den økonomiske, bare et enkelt regnskabsår og kigger på, hvad er effekten af de der drenge og piger, der sidder deroppe, ikke? Så snakker vi 300-400 milliarder. Det er vigtigheden af ledelse. Og derfor så siger jeg, at den vigtigste proces i enhver virksomhed er ledelse. Jamen, så er der nogen, der siger, at det Lego gjorde, var, at de solgte jo perifære forretninger fra at gik ind til kerneforretningen. Nej, det tog en ledelsesmæssig beslutning om det, og så ledede de eksekvering af den omlægning fantastisk. Nå ja, sådan var det jo. Så det er ledelse, det handler om. Og når nu ledelse er den allervigtigste proces af alle, hvorfor tager vi den så ikke alvorligt? Jamen, det gør vi også. Nej, I gør ikke. Jamen, vi har lederudvikling. Nej, I har ikke. Hvis vi kigger på jeres budget for det kommende år, kan I ikke lige fortælle mig, hvor i budgettet jeg kan se,
med hvor meget forventningen til det ledelsesmæssige bidrag til resultatskabelsen står. Og det står ingen steder. Men vi har en forventning om, at vi kan sælge mere per sælgerlønkrone. Vi har en forventning om, at vi kan producere billigere, og vores cycle time på supply chain kan gå op. Hvorfor stiller I ikke krav til, at den vigtigste proces af alle skal blive bedre? Vi må have et sprog for det. Hvor har vi Per fra Danmarks Radio? Per, vink. Der! Danmarks Radio havde jeg fornøjelsen af at arbejde med for et par år siden, og der slog det mig, og det er et par generaldirektører siden, der slog det mig, når jeg sagde ledelse, Per, så var vi nødt til at klappe ordet. Men hvis jeg sagde programkvalitet, så havde I et super facetteret sprog for det her. Og det der er så centralt, det er, altså, taler vi om ledelse? Altså, jeg kan sige til jer, i de 2 virksomheder, der bliver alle ledere og alle medarbejdere hver eneste måned evalueret på, om de har vækstadfærd eller ej. Så sker der noget, ikke? Men det skal I se eksempler på senere. Så ledelse er den vigtigste proces af alle. Så får jeg tit spørgsmål, hvordan ved man, at man leder mennesker? Så, som jeg siger, hvis du kan lugte andre mennesker, altså du kan ikke gøre det per e-mail, vel? Altså, du er nødt til at tage fat om dine medarbejdere, sådan så at vi sætter et aftryk på dem, så vi kan lugte hinanden. Vi har sgu været på arbejde sammen, ikke? Altså, Torben og Henning, de voldkamp udfordrer deres ledergrupper og deres medarbejdere. Jeg kan godt sige, at de lugter hinanden, når de kommer hjem, men vi har udviklet os, det har været sjovt, vi har været i live. Er vi enige om, at ledelsesprocessen er den vigtigste proces af alle nu? Hvis I siger nej, har jeg flere slides. Okay, vi tager lige en mere, ikke? Prøv at se her. Det er en græskagel ham her. Hvis man regner lidt på ledelse, det kan man, og jeg er jo sådan en type menneske, hvis man kan regne på noget, så skal man, ikke? Det her, det er dig, og så har du et team her med 5 medarbejdere. Og det vi har regnet lidt på her, Isa Sardinen og jeg, det er, som er professor oppe i Helsingfors, han taler om det, han kalder den disproportionale effekt i ledelse. Altså man, med en marginal ændring af sit lederskab, kan man få en meget, meget stor reaktion i organisationen. Så i den her situation heroppe, der har vi sat den disproportionale effekt til 0. Det vil sige, at du har hverken positiv eller negativ indflydelse på din ledergruppe eller på din virksomhed. Så er præstationen i det her team, som er symbol for din virksomhed, indeks 100. Hvis nu at man forestiller sig, at du påvirker dit team med minus 20, således at hver af dem her en gang til højre, ingen tilbageløb eller cirkularitet, det er mere, hvis der er en ingeniør i lokalet. En gang til højre påvirker man med minus 20, så falder præstationen fra 100 til 26. Det er ren matematik der. Hvis du påvirker en sidemand med dit lederskab med plus 20, der påvirker en sidemand en gang til højre, så stiger præstationen fra 100 til 299. Det er 3 gange op, eller 10 gange op, hvis man kigger på den laveste her. Det er det samme møde, det er de samme produkter, det er de samme priser, det er de samme konkurrenter, det er de samme børster. Okay? Så I kan godt se, hvis der er krise og markedet driller, og så vi har sådan en indeks 100 møder eller 26 møder, det er helt forrygt, ikke? Og de værste, det er direktionsmøder. Det burde næsten forbydes ved lov at holde direktionsmøder. Altså, og hvis de, jeg synes, direktionsmøder er noget, det er livsfarligt, og det kan være helt fantastisk. Jeg kommer lidt tilbage til det. De fleste direktionsmøder er værdinedbrydende. Det kommer vi tilbage til. Så det er det, vi taler om. Effekten økonomisk er helt enorm, og den matematiske dokumentation for det er overraskende. Hvis jeg havde taget et team med mere end 5 medarbejdere, og hvis vi havde sagt, at den ledelsesmæssige indflydelse kan variere med mere end plus minus 20, så havde I simpelthen ikke troet på tallene, for så snakker vi tusinder. Det der er forklaringen bag Coloplast, det der er forklaringen bag Lego for eksempel, det er det her. Det der er forklaringen bag Nokia i dag, det er det her. Det der er forklaringen bag B&O, det er 15 år med det her. Fordi den gode idé, den bliver jo skabt via ledelsen, leder på en sådan måde, at ideen vil på bordet og blive eksekveret på en optimal måde. Ikke? Så vil jeg godt lige dele en af mine big time indsigter, og det er, at det eneste, der kan gøre forandring relevant, det er det helt vildt ambitiøse mål.
Fordi hvis folk kan komme i mål uden at lave om på det, de gør, så laver de ikke om på sig selv. Det er super vigtigt i topledelse og ledelse, at I sætter målet så ambitiøst, at medarbejderne kommer ud af deres comfort zone, så de bliver sultne på læring om, hvordan de skal forandre sig. Derfor må I ikke gøre... Jeg sad i går med en administrerende direktør. I kender vedkommende. Super intelligent. Driver faktisk en ganske udmærket virksomhed. Så siger han, nu er det jo vigtigt, at vi ikke sætter urealistiske mål. Så siger jeg, nej, det er det sådan set ikke. Fordi den måde, man normalt gør det på, det er, at man siger, okay, nu strammer vi ballerne en lille smule, så ser vi, hvad det kan blive til. Jamen, det bliver jo ikke til noget. Hvis jeg nu siger til jer, for eksempel, at om 4 timer, så skal I være ude i Kastrup Lufthavn. Så kan vi jo sagtens sidde her, og vi kan hygge os 3,5 timer. Og så kan I tage jeres biler, og så kan I køre derud. Hvis jeg nu siger til jer, I skal være der om 16 minutter. Er vi så enige om, så sker der noget andet? Og derfor er det lidt vigtigt, hvad der I beder jeres medarbejdere om, ikke? Så I må ikke sige til dem, opfyld budgettet, og hvis du har overskud til det, og der er 2 onsdage i en uge, så se om du kan overperforme. Det går ikke. Det I skal tage ejerskab til, og det er det, jeg kalder den ledelsesmæssige invitation, og de 2 herrer er verdensmester i det. Sæt målet så ambitiøst, og så sige, nu kigger vi på alt i virksomheden i relation til, at vi vil have 25% vækst, for eksempel. Og alt, der ikke ligner 25% vækst, det kører vi ned. Så rykker det. Så kun det ambitiøse mål kan gøre forandring relevant. Hvad er et ambitiøst mål? Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg kan sige til jer, hvis tallet er mindre end 25, så begynder folk at superoptimere og løbe en lille smule stærkere og fuske lidt aktivt, hvis det er sælger, vi taler. Når vi kommer 20, 25, 30%, så sker der det, som jeg gerne vil have, der skal ske, at de selv tænker, den her kan vi simpelthen ikke fuske hjem, hvis vi ikke ændrer dramatisk på den måde, vi arbejder på. Og det er det, vi gerne vil have. For jeg aner da ikke, om det rigtige tal er 25 eller 30%. Det er egentlig også ligegyldigt. Det er bare ikke 10 i hvert fald. Hele grundtanken i vækstledelse, hele grundtanken i gennembrudsledelse, det handler om, at man ligesom forestiller sig, at de ledelsesmæssige hænder, det er sådan 2 magneter, ikke? Og inde i midten, der svæver der sådan en metalkugle, det er organisationen, ikke? Og hvis vi gerne vil have performance op her, ikke? Hvis man gør det, at man bare ændrer den ene hånd, ikke? Altså man siger, nu øger vi målet helt vildt, så falder kuglen jo ned, ikke? Altså hvis man giver ledelsesmæssig support til nogle mennesker, som ikke har behov for det, så begynder de jo bare at gå hjem kl. 2 om eftermiddagen, ikke? Så det handler om, det er at forstå, at man med den ene hånd øger ambitionen helt vildt, og man tilbyder en helt ny form for ledelsesmæssig support til de her mennesker. Og det er jeg sikker på, at de her også vil fortælle om, hvordan vi gør det, når man vil have vækst. Fordi hvis man bare presser folk uden at give dem ledelsesmæssig support, det duer jo ikke. Man kan også sige det på en anden måde, ikke? Altså, hvis du ikke har den der pind der, så er det lidt dumt at lægge en madras, ikke? Og der er ikke nogen, der tør hoppe over pinden, hvis der ikke er en madras. Så tingene hænger sammen. Så kan jeg også sige, at en af mine andre helt store læringer, det er, at sammenhængen mellem ledelse og resultater ser sådan her ud på en 5-punktsskala. Hvis du presser med mere end 4,5, sker der ikke noget. Og der er rigtig mange, der presser med 2 og 3 og 4, men der sker ikke noget. Der er en eller anden kvantefysisk mekanisme, der går i gang, at når du vil noget helt vildt, så belønner universet dig med at give efter for dine ønsker. Det har vi også et par eksempler på, de 2 cases. Når de her virkelig ville noget, så ville folk gerne komme både midt om natten og arbejde og alt muligt andet. Så I skal trykke helt igennem. I skal trykke med mere end 4,5. Det er fuldstændig ligegyldigt, om I trykker 4, 2 eller 1. I skal trykke helt igennem. Og så siger folk, at jeg trykker helt igennem, og så siger nej, det gør jeg ikke. Det er så sjovt, fordi de fleste topchefer og ledere, de er altid en lille smule utilfredse med deres medarbejdere. Men de siger det bare ikke til nogen. Men det er da dumt. Og det er derfor, vi har det, der hedder ETAP-samtaler, I skal høre lidt mere om lidt senere. Ikke? At 1 gang om måneden får du klar besked af din chef. Det vil sige, at 12 gange om året har vi en udviklingssamtale. Vækster du hurtigt nok, så du kan vækste din del af forretningen, eller gør du ikke? Det er super centralt. Tryk helt igennem. Fordi der er så meget klister i startblokken, så hvis I ikke trykker helt igennem, så kan I være sikre på, at makroøkonomisk og hvad der ellers er andre ting, der kunne finde på at drille os, skal nok holde os tilbage i startblokken. Der findes 2 ledelsesmæssige tilgange, hvis man vil trykke helt igennem, og det er kun den ene, der virker.
Den første, det hedder egentlig inkrementel ledelse. Jeg kalder det dansk leverpostejsledelse. Det, som det handler om her, det er, at vi har gang i en hel masse ting samtidig, og så tager vi vores ledelse, lad os sige, vi har 100 kilo ledelse, og så distribuerer vi det her lederskab. Det her får en lille smule ledelse her, og så rejser den proces så lidt, og så lidt ledelse her, så rejser den her. Så. Og det gør vi med 20 processer, og så udvikler det sig helt vildt langsomt. Og det er klart, hvis man har noget, der er uvæsentligt, og det skal gå langsomt, så er inkrementel ledelse, det er bare opskriften. Jeg kan bare ikke lige komme i tanke om noget i min virksomhed, hvor jeg synes, det er da fint. Alternativet til det her, det er det, der hedder gennembrudsledelse. Og gennembrudsledelse er jo motoren i at skabe vækst. Det handler altså om, at vi koncentrerer vores ledelsesmæssige, kan man sige, kraftudladning på nogle meget få indsatsområder med meget, meget kort tid. Der er rigtig mange virksomheder, der har så mange projekter, der kører alt for lang tid, og de får ingen gennembrud. For det vi gør her, det er, at vi har, jeg vil sige, maks 10 ting på et år, og vi tager måske 1-2 om måneden, hvor vi vil have gennembrud. Fordi uanset hvad I står over for udfordringer i jeres virksomhed, hvis I tager dem en af gangen, og så siger, nu tager vi 4 timer, det her kan være 4 timer, og så sætter vi de allerbedste mennesker, vi har på banen, og så giver vi dem en klar bane at spille på, og så trykker I bare helt igennem. Ved I hvad? Hver eneste gang producerer de en løsning. Fordi scenariet er jo ikke til, at vi ikke finder en løsning. Vel? Og hvis vi lægger de to oven på hinanden, så er det jo tydeligt at se, at arealet er dramatisk større, hvis vi har en gennembrudstilgang til ledelse, i stedet for inkrementel dansk leverpostejsledelse, som er det, der kendetegner det, vi ser på den her del af jordkloden. Så er der nogen, der siger, at det er jo helt vildt risikofyldt at sætte ambitiøse mål. Tænk, hvis vi ikke når det. Og jeg har jo nogle aktionærer, og jeg har jo i øvrigt et hovedkontor et eller andet sted, der ikke er i Danmark, som jeg refererer til. Så siger jeg altid, lav 2 budgetter. Det tager vi en anden gang. Men det handler om her, det er, hvis det her det er jeres toplinje i dag, og det her det er ligesom jeres kostlevel her, så tager vi en snak, og så bliver vi enige om, vi skal have jeres toplinje op her. Ikke? Det er fuldstændig ufarligt. Der, hvor det bliver farligt, det er, hvis vi rykker omkostningerne med op. Ikke? Så det gør vi ikke. Fordi hvis vi rykker omkostningerne med op, så bliver det jo inkrementel ledelse igen. Ikke? Altså det her, det er jo springvise kapacitetsomkostninger. Så det, der er hele tricket ved gennembrudsledelse som motor i vækst, det er, at vi siger for eksempel, at vi skal øge toplinjen med 25% uden at øge omkostningerne med 1 krone. Fordi det er jo ikke noget problem at øge salget med 25%, hvis vi får 25% flere sælgere. Men vi er jo ikke blevet bedre til at drive virksomhed. Og vi kan også købe en af konkurrenterne, det er også fint, det skal man også gøre, hvis det er en god idé. Men det har bare ikke noget at gøre med, at du er blevet bedre til at drive en virksomhed. Det vil I også høre de 2 herrer tale om. Vi fryser omkostningerne, vi øger toplinjen. Hvis vi tager det personlige gennembrud, som jeg har talt en lille smule om, så kan jeg sige til jer, at Torben han er altså kommet op i sofaen. Det vil I se om lidt. I kan faktisk se, jeg tog faktisk et billede af ham, hvor han til direktionsmødet stod han op på stolen. Og ved I, hvorfor han stod op på stolen? Det var fordi, jeg sagde, at det forslag, som direktionen kommer med, der sad de ned. De kom med nogle forslag til noget, der skulle give noget. Så jeg synes, det er mere interessant at se malingen tørre. Så blev de sure. Jeg fik hisset dem op. De begynder jo ligesom at komme i live. Så sagde nu stiller I op på stolen. Så hele direktionen stod op på stolen. I tager en pen og et gult stykke papir. Og så skriver I en idé, som har mere vækstpotentiale end de 100 idéer, som I lige har givet mig, som jeg har smidt ud. Og når jeg har sådan en idé, kan jeg sætte jer ned. Ikke? Så begynder de så begynder de at svede. Så sætter folk sig ned, og så kommer der simpelthen bare guld. Hvorfor? Fordi jeg presser med mere end 4,5. Altså, Henning, han er ikke kommet op i sofaen. Nej, han har smidt skjorten. Det her, det var en dag for alle medarbejderne. Hvor Henning, han jo præsenterede det, som han plejer at præsentere og gennemgå et tal og sådan noget. Ikke? Og så siger han sådan et kvarter inde i sit indlæg, om det kun var ham, der kedede sig, eller også for dig, så flåede han sin skjorte af. Og så står der et magisk beløb på hans bryst, som I ikke kan se. Og det får I simpelthen ikke lov at se. Og så siger hold da op, hvad fanden skete der lige der? Direktøren striber, og det er jo fantastisk det her. Men medarbejderen kunne bare sige, at det her var jo anderledes. Det var en ekstraordinær invitation. Og det vi skal huske på som ledere, det er, at den vigtigste reference, vi kan give vores medarbejdere for at tage nogle fornuftige beslutninger, det er, hvad er målet? Altså 4 timer til lufthavnen eller 16 minutter, I får noget, der er vidt forskelligt. Så det, jeg kalder den ledelsesmæssige invitation, er måske noget af det, der er aller vigtigste i jeres ledelsesmæssige gerning. Er der nogen, der ved, hvad ordet invitation betyder? Jeg ved godt, I går til fest og sådan noget, når I får en, men er der nogen, der ved, hvad ordet betyder? Er der nogen, jeg har fortalt det før, så er der nogen, der... Nå, okay.
Det betyder in life creation. Ikke? In betyder i, vita betyder liv, og tion betyder skabelse. Så når man giver en ledelsesmæssig invitation via sit lederskab, så inviterer man rent faktisk medlemmerne af organisationen til at få et arbejdsliv, der er mere crispy, ikke? Der er mere interessant. Det er da en katastrofe, hvis I har medarbejdere, der går for 50, 60, 70% af, hvad de kunne, bare fordi I ikke forstyrrer dem. Et eksempel på en ledelsesmæssig invitation kunne se sådan her ud. Jeg har besluttet, ikke synes I, det er en god idé? Nej, altså du leder butikken, ikke? Du faciliterer ikke butikken, du leder den. Jeg har besluttet, at vi skal vokse med 25% per år over de næste 5 år, og disse 25% bliver udgangspunktet og referencen for, hvad der er acceptabelt og hvad der skal ændres. Vi skal gå kompromisløst efter dette mål, og vi starter nu. Der er stor forskel på, hvis man siger til sin direktion, tror I, vi kan gøre det? For så kan de jo sige nej. Prøv at forestille jer Obama, hans første valgslogan, hvis han sagde, yes, we can, I hope. Det er noget andet, ikke? Og det er derfor, vi er nødt til at gå sammen på toilettet, og så øve os foran toiletspejlet. Altså lyder det her troværdigt? En af mine kunder nede i Holland, der er den administrerende direktør, han sagde til dem, at vi får en budget, dreng. Kæft, det er godt. Og de sagde, vi er gode, og så kan jeg lige nå en runde golf med i weekenden, det er fantastisk osv. Og så sagde han, men i forhold til potentialet, så er I og vi og jeg en skandale. Der blev helt stille. Og så var en, så jeg kunne lige sige det igen. Og så gentog han det, og han havde hørt rigtigt i. Det er simpelthen en skandale der. Så fik han deres opmærksomhed, ikke? Så siger jeg, nu skal I høre, hvad jeg har gjort. Jeg har forberedt en lille tale til hver af jer, baseret på indeks 150, som jeg mener er det, vi skal lave til næste år, det her. Og så tog han den simpelthen bare en af gangen, og der var helt stille. Jeg gik hen til økonomidirektøren og sagde, jeg er økonomidirektør. Du lægger tal sammen. Du regner rigtigt. Vi får en rapport hver måned. Men der er intet i det her, hvor du highlighter, hvad organisationen skal gøre, så vi kan få vækst. Så i den her nye perspektiv er det totalt ubrugeligt. Så tog han salgsdirektøren, HR-direktøren hele vejen rundt. Der var helt stille. De vækstede med 43% sidste år i et marked, der er gået 15 tilbage. Det er super vigtigt, og det kræver en lille smule hår på tænderne, ikke? Jeg turde gå ind og sige det her, ikke? For helt initialt, så er du jo bindegal, ikke? Ledergruppen. Noget af det, som jeg synes er det allervigtigste, det er, at ledergruppen forstår, hvorfor de er der. Altså, hvorfor er det, man har en ledergruppe? Jamen, det er jo for, at man ligesom kan stemme op og stemme imod de ting, som må drille virksomheden i relation til at skabe vækst. Jeg taler rigtig meget, når jeg taler med ledergrupper omkring, hvad der skal foregå ovenover stregen og neden under stregen. Heroppe, der er vi ledergruppe. Her, der leder vi en silo. Der er jo ikke noget galt med siloer. Det er klart den mest effektive måde at udøve vertikal ledelse på. Fint. Det er som om folk siger, silo, det er noget grimt noget. Nej, det er super fantastisk. Neden under stregen. Så ham her, han leder den her silo her, og så bliver han inviteret ind som medlem af ledergruppen. Og her, der har vi jo en vertikal logik. Han skal lede sin silo. Det, der sker, når man træder ind på gulvet deroppe, det er, så skifter hele logikken jo fra, den er vertikal til den er horisontal. Det vil sige, at han sidder der ikke, fordi han er silochef. Altså de mennesker, som sidder i direktionen sammen med Torben og i ledergruppen, de sidder der jo ikke, fordi de er chef for nogle forskellige afdelinger. De sidder der, fordi de sammen med Torben leder virksomheden. Jeg har næsten ikke mødt en direktion, der har forstået, at det er sådan, det er. Gud, jeg troede, det var, fordi jeg var divisionsdirektør, og så nej, det er det ikke. Nå. Fordi hvis du var divisionsdirektør, så kunne vi to jo bare tale sammen. En anden ting, der ofte er en systemfejl, det er, at den her logikmembran, den hænger alt for langt nede, eller også er den totalt hullet, så de mest tåbelige ting, de kommer op på direktionsmødet. Det går jo ikke, vel? Hvor stor en del af tiden skal så ham her så bruge heroppe i forhold til her? De fleste, de vil sige, de bruger 10% ovenover, så bruger de 90% nedenunder. Hvis vi skal skabe vækst i en virksomhed, så skal man bruge 50-50, eller i hvert fald 40-60. Og så siger folk, hvornår fanden vil du forestille dig, at jeg skulle få tid til det? Det er et godt spørgsmål. Det må du lige finde ud af. Det kunne være, at du ikke skulle sidde og lave alt det der sagsbehandling selv, men du skulle begynde at lede folk. Og det kunne da egentlig godt være, ikke? I Rias, der sendte vi hjem, og sagde, gå lige hjem og kig på den sidste måned. Og så finde ud af, om den næste måned også skal være sådan rent ledelsesmæssigt, ikke? Det var der en række oplevelser i. Ikke Jan? Ja. Så det er jo vigtigt, at man forstår, at man leder virksomheden sammen med lederen. Det er derfor, man er ovenover stregen.
Hvad er det, der skal ske ovenover stregen? Jamen, jeg synes, det er det her. Det er her, vi sætter det ambitiøse mål. Det er her, vi beslutter, hvad det er for en gennembrudsstrategi, vi skal have, der gør, at det her hænger sammen. Det er her, vi skal beslutte vores top 5 must-win battles. Det er her, vi skal lede implementering af gennembrudsstrategien. Det er også her, vi skal udvikle ledergruppen og den enkelte. Der er stor forskel på at være direktionsmedlem i en virksomhed, der omsætter for 500 millioner i forhold til en, der om 3 år omsætter for 2,5 milliarder. Det er jo noget helt vildt forskelligt. Designet den ledelsesmæssige DNA, det kommer vi tilbage til, hvad det er. Tag ledelsen over konteksten, det kommer vi også tilbage til. Skabe til en reel gennembrudsorganisation. Etablere en nul-tolerance-kultur. Alt andet hører hjemme neden under stregen. Det her er et eksempel på, hvordan en ledelsesmæssig DNA kan se ud, og det er faktisk bogkoncept. Vi bruger en hel dag på at diskutere, hvilken type topledelse vil vi gerne være, hvis man skal kunne stille vækst oven på ledergruppen i bogkoncept. Og det, som man kom frem til, det er det her. Det, jeg synes, der er interessant, min yndlings, det er den her. Deliver to gain trust and respect. Hvorfor tager ledergruppemøder så lang tid? Det er, fordi folk er uforberedt, og 9 ud af 10 åbner munden med noget, der er dybt uinteressant. Så det, jeg har jo sagt, blandt andet over hos Torben, jeg har sagt, hvis I åbner munden på et ledergruppemøde, så skal du blæse de andre positivt om kul med det, du siger, ellers så tiger du bare stille. Efter hver møde bliver hver eneste af direktionsmedlemmerne evalueret af de andre på en skala fra 1 til 10 på dem her. Og hvis der er nogen, der får under 5, så kommer de ikke med på næste møde, for hvorfor skulle de dog det? Jamen, hvordan er det, de fleste direktionsmøder er? Jamen altså, folk kommer lidt for sent, ikke? Er der nogen, der har agendaen med? Jeg fik den ikke lige skrevet ud. Nå, og det er der så. Så sporttalker man lidt, og så tager man den der hjernedøde. Vi tager lige bordet rundt, ikke? Og alle keder sig ud over den, der snakker. Og der er ikke nogen, der siger, at jeg har et helt vildt problem med det her must-win battle, men man sidder i markedsføring. Nede i markedsføring har vi jo lavet den her kampagne. Den skal I glæde jer rigtig meget til. Og de andre tænker, gud, hvor er det kedeligt. Det er fordi, det er neden under stregen adfærd, der har fået lov at flytte ind i direktionslokalet. Og sådan bliver det bare ved. Jeg skal vise jer lige om lidt, hvordan et vækstdirektionsmøde ser ud. Og vi skal tale om det der store monster nu, ikke? Fordi i min verden, så er en direktion eller en ledergruppe, burde være de klogeste og de dyrest betalte og de mest fantastiske mennesker i organisationen. Så det burde jo være sådan, at man kunne lægge problemer ind her, som ikke kunne løses, og så bestryger vi udfordringen med topledelsesmagi, og så løser vi det. Så nogle ledergruppemøder har vi i de 2 virksomheder nu, og folk kommer til ledergruppemøder, selvom de har 48 i feber, fordi det vil man bare ikke gå glip af. Et godt ledergruppemøde, det starter med at have et dashboard. Og et dashboard er jo, det her er bare et super banalt eksempel fra min bog. Jeg tror, at Henning, du vil vise jeres dashboard, ikke rigtigt? Jeps. Et eksempel på et dashboard. Hvorfor skal man have et dashboard? Jamen, det skal man have, fordi det er forbudt at lave afrapportering på et ledergruppemøde. Altså, hvis der er nogen, der kommer til ledergruppemøde, og de ikke ved, hvordan vi har det, hvad kan de så bidrage? Så det vi har altid, det er, at vi har så tæt på realtid, så ved vi de vigtigste nøgletal, eller must-win battle, hvordan går det. Og her kan I se, at salg, det går vi sådan på budget, vi er ikke foran. Production, Oliver, han har et problem, det ser rigtig skidt ud, og sådan kan I se det dernede af. Super banalt eksempel. Nu ved vi, hvordan vi har det. Så fryser vi lige den. Så kommer så agendaen til et vækstdirektionsmøde. Det ser sådan her ud. Vi laver en introduktion til mødet her, og det tager 5 minutter. Og det er ikke sådan noget, at der er nogen, der har skrevet agendaen ud, vel? Det foregår sådan her. Vi er her alle sammen. Nu er klokken helt. Vi skal huske på, at det eneste, der kan retfærdiggøre, at vi sidder her sammen i dag, det er, hvis det her møde, det går over i historien, som der, hvor vi tog nogle modige beslutninger, tænkte os om, farede nogle markante barrierer af vejen, så vores organisation kan komme frem. Og derfor vil jeg gerne have, at I en af gangen nu lige tjekker ind, så jeg er klar over, at I er her mentalt. Hvis der er et eller andet med, I venter en helt vigtig telefonopringning, så sig til, så forstår vi det i den rigtige kontekst. Så Marit, er du her? Marit, hun er her. Det var godt. Så er vi klar.
For I må ikke forudsætte, at de forstår, at de er kommet ligesom ind til troldkalenes årskongres, hvor vi skal trylle, vel? Hvor vi skal veje mere end virkeligheden og problemerne. Så kan det være, at der er noget information, der skal deles, som man ikke lige kunne have sendt ud på en e-mail eller andet. Det er fint nok. Det må maks tage et kvarter. Så kommer debatsektionen, og det er der, hvor vi bliver præsenteret for 2 alternativer. Vi skal tage en beslutning A eller B, for eksempel. Ikke? Det må ikke være mere avanceret end det. Så springer jeg lige næste år, og så har vi hernede evalueringen. Det bruger vi et kvarter på. Der stiller vi 3 spørgsmål. 1. Skabte vi vækst på det her møde? Ja eller nej? 2. Bidrog I med det, I skulle alle sammen? 3. Hvad har vi lært til det næste møde? Hvad tænker I, der foregår her? Det er langt den største kasse på direktionsmødet. Altså, jeg kan faktisk kun finde 1 ord for, hvad der foregår her. Og på engelsk ser det sådan her ud. Der står magic. Det er jo der, vi får det umulige til at blive muligt. Det er der, vi på et direktionsmøde laver det, jeg kalder en gennembrudsworkshop. Og det, der er det helt store tryllenummer, det er, når vi kombinerer dashboardet med den her agenda, for så ser det sådan her ud. Fordi det er sådan, blandt andet de 2 virksomheder. Hvis der er nogen, der har en KPI, eller et must-win battle, som er så vigtigt, så det er på dashboardet, og det er ikke grønt, så skal de bestille tid hernede i gennembrudssektionen. Fordi det er der, vi løser problemet. Hvis der er nogen, der har noget, der er ikke grønt, og de ikke bestiller tid, så falder der branden ned. Hvis der er nogen, der siger, at vi har styr på det, vi skal nok fikse det, og de ikke gør det, så falder der branden ned. Men hvis man beder om hjælp der, oven over stregen, så skal I se nogle gennembrud, vi har fået. Der er talrige eksempler på begge af de 2 virksomheder, som er med i dag, på direktionsmøder, på ledergruppemøder, hvor de simpelthen har taget nogle beslutninger, der har rykket helt vildt dramatisk, og vi har ikke taget raden rundt om det tåbelige bord. Så det er den model, som vi implementerer, når vi skal have vækstledelse ind i ledergruppen. Hvis vi taler om selve gennembrudsstrategien, jamen så har gennembrudsstrategien jo en eneste mission. Det er jo at lukke det gap, der er mellem, hvordan vi gør det nu, og hvordan vi gerne vil have det. Måden vi gør det her på, det er, at nu er vi cirka 3-4 måneder henne i processen, og der har været en lang række workshops med ledergruppen, og træning og individuel coaching og en hel masse forskellige. Så den første opgave, de får, det er, at nu skal de formulere gennembrudsstrategien. Og vi gør det på følgende måde. Vi kører det på 2 niveauer, og det første vi siger, det er, at der er det, vi kalder nogle breakthrough lanes, sådan nogle hovedmotorveje, når man skal komme derfra og derop. Altså hvis man for eksempel taler sådan noget som bogkoncept, så skal de nok have nogle flere butikker, for at man kan få markant vækst. Og det betyder jo, så er der et af de spor her, der for eksempel hedder x antal flere butikker, end dem vi har i dag, for eksempel. De her breakthrough lanes kører kontinuerligt i 2, 3, 4 eller 5 år, og så klipper vi dem op i nogle must-win battles. Og det kan være, et must-win battle tager et halvt år, det kan være, et must-win battle tager en uge. Men der er sådan en hel masse kampe, som vi skal vinde deroppe af. Det, der er så vigtigt, det er, at den her vækstrejse, at den bliver klippet op i nogle bidder, vi ligesom kan håndtere, og det er det, som vi kalder for must-win battles. Det er jo en almindelig brugt term. Vi bruger den i den her sammenhæng her. Det, der er så fantastisk, når man giver en opgave, en etiket, must-win battle, så bliver den definitorisk mere vigtig end alle andre ting. Og jeg tror, det er super, super vigtigt, at man i sin virksomhed fortæller, hvad der er super vigtigt, og hvad der er knap så vigtigt. Det er en dansk ledelsessygdom, at alt er vigtigt. Jeg har en virksomhed i øjeblikket, hvor man taler om det brutale fravalg, som en af de ting, man gerne vil gøre lidt mere ud af. Der taler vi om, at vi skal lave sådan en house cleaning. At vi laver frit lejde en eftermiddag, og alle medarbejdere skal vælge en tredjedel af deres opgaver fra, fordi de ikke producerer vækst. Altså, så er det jo tydeligt, at man mener det alvorligt, ikke? Must-win battles er vigtigere end forandringsprojekter, og det er vigtigere end drift. Hvis man tager must-win battles, så gør vi det, at vi iklæder must-win battle, det der tryllestøv der. Det vil sige, at uanset hvor man sidder hen i organisationen, hvis man er chef for et must-win battle, så på den opgave refererer man til administrerende direktør for eksempel. Allerede det er det gjort vigtigt, ikke? Det kommer ind og stå på dashboardet, og dashboardet bliver i realtid sendt ud til samtlige medarbejdere.
på forskellige tablets eller på en iPhone. Så det er helt utænkeligt, at hvis man arbejder i en virksomhed med et par tusind medarbejdere, altså det er helt utænkeligt, at man ikke leverer på det, sådan så man går i rød på dashboardet. Ikke? For mange år siden, da jeg hjalp Telia med et stort projekt, der gjorde vi det på den måde, at de mennesker, der ejede Must Win Battle, en gang om måneden, så skulle det stille sig op foran 1200 medarbejdere nede i kantinen og fortælle, om de var foran eller bagefter. Jamen, der er jo ikke nogen, der er bagefter. Men hvis det er et eller andet, man kan gemme en eller anden dødssyg månedsrapportering, så er det jo ikke rigtig vigtigt. Så det handler om at putte det der tryllestøv rundt om det, så tingene kan lade sig gøre. Og begge de her har tryllestøvs historier at fortælle, det kan jeg godt love jer. Den springer vi over. Gennembrudsorganisationen, det er det, der bliver svært. For nu skal en hel masse mennesker synes, at det giver helt vild mening at forandre sig rigtig, rigtig hurtigt. Jeg kunne godt tænke mig lige at fortælle jer historien om den nøgne mand, og nogle af dem kender den, så bær lige over med mig. Men bare lige for at illustrere, hvor vigtigt det er, den kontekst, som man enten lader opstå rundt om sine medarbejdere, eller den, som man skaber. Se, hvis det her, det er en nøgen mand, og det er en magisk nøgen mand, kan I se, ikke? Er det så ok, at manden ikke har noget tøj på? Birgit. Det kommer an på, hvad han skal bruges til, ikke? Ja. Det er kontekstafhængigt, ikke? Se, hvis nu konteksten her er badeværelse, så vil det være, og han står inde i en brugskabine, og vandet løber, så vil det være relativt tåbeligt at have tøj på, ikke? Hvis det nu er hernede i foyeren, når I skal hjem, så virker det en lille smule åndssvagt, ikke? Se, så det er jo konteksten, der afgør, hvad der giver mening for folk. Så hvis man siger, at man skal spare direktøren for ny dyr firmabil, så er konteksten i modstrid med det, vi gerne vil. Se, hvis vi tager vores nøgne ven herinde i brugskabinen, så bliver det en lille smule fredagsagtigt, så giver vi ham bind for øjnene og propper hans ører til, ikke? Og så helt splitter Karl Jørgen, så får vi ham transporteret hernede i foyeren, når I skal hjem, ikke? Der står han nede, sådan her, ikke? Og i det, I kommer ud, så tager vi hans øjenben væk, og hans ørepropper ud, ikke? Så siger forskerne, at der går 0,025 sekunder, så er han 100% klar til forandring. Og det, der er med det er det, som kontekst det handler om. Hvor mange beslutninger tror I, jeres gennemsnitlige medarbejdere tager hver dag? Bare i gæt. Må jeg? Hvor meget? 4? Nå, 100. Ja, det er tæt på. Det er et sted mellem 100 og 250. Hvor mange af de beslutninger spørger I kloge jer om, hvad de skal gøre? Ja, 2, hvis du er heldig, ikke? Hvis det var den dag, du var på kontoret, ikke? Så de andre beslutninger bliver truffet ud fra, hvad giver ligesom konteksten anledning til? Og derfor handler det om, at når vi skal skabe en gennembrudsorganisation, så skal konteksten sige gennembrud. Hvad er kontekst? Jamen kontekst er først og fremmest det superklare mål. Men det handler også om sådan noget som, hvad er det, der er fokus på, og hvad er det, vi afrapporterer? Altså hvis der ikke står noget om vækst i vores månedsrapport, så er vækst jo uvæsentligt. Hvis vækst ikke belønnes, ikke? Hvis vi ikke taler vækst, osv. osv. Hvad med de fysiske rammer? Toleranceniveau, vores værdier osv. Det her, det er et af de mest kraftfulde ledelsesmæssige værktøjer, det er at tage ledelse over konteksten, fordi så begynder folk at blive selvledende på den rigtige måde. Når jeg skal ud og hilse på en virksomhed den første gang, så går jeg altid rundt i sådan og snuser lidt til konteksten, og hvad handler det her så om, og hvad skal her? Okay, er det dyrt marmor, billigt marmor, okay, er det bogkoncept, eller hvad er det for noget? Er det IKEA, eller okay, bum bum, hvad siger de? Hvad er det for en sproglighed, der fylder gangene? Går folk hurtigt eller langsomt, eller hvad er det for noget det her? Og så, man kan næsten altid, når man så siger til en administrerende direktør, hvad er det, du gerne vil? Jeg vil gerne det her, siger han eller hun, så siger det kommer du aldrig til. Hvad mener du? Jamen fordi du siger lige præcis, du gerne vil have det modsatte. Jeg skal give et eksempel. Revisionsvirksomheder. Min revisor er her i dag, og min advokat er her i øvrigt også. Så jeg skal passe på, hvad jeg siger. I de store revisionshuse var det, og nogle steder er det således, at hvis man er statsautoriseret revisor, så er man jo i princippet sig selv og sagt, at jeg vil da gerne være lidt af Deloitte, eller lidt af Ernst & Young, eller hvor man nu er henne. Men dybest set er jeg min egen lykkesmed, ikke? De virksomheder, de vil gerne have krydssalg.
mellem for eksempel revision og skat. Nogen vil gerne tilbyde skatterådgivning. Og se, det der sker, når man så siger, at vi vil gerne have krydssalg, så siger man til den revisor, som laver årsregnskabet, den kunde, som du har, som bruger 300-400.000 på revision, det du skal, det er, at du skal sige til ham, at man skal købe noget skat for nogle af dine penge, så din private indkomst går ned. Men der bliver der ikke noget krydssalg ud af det. Fordi konteksten er ude af balance med det, vi gerne vil. Så det er noget af det, vi altid gør meget tidligt i processen, det er, at vi laver sådan et kontekstuelt stueeftersyn. Er der noget, som ikke peger i den rigtige retning? Henning, han har kigget på lønsystemet dernede, og det vil du vise noget om i dag, er det ikke rigtigt, Henning? Det skal I glæde jer til. Det er simpelthen bare just by the book, hvordan det skal gøres. Det her, det er en af mine kunder nede i Bruxelles. Det første, der sker, når man kommer gående ind i deres reception, så siger det smask, så hænger det der, og det er deres dashboard. Og det vil sige, at alle kunder kommer også ind den vej, og så siger alle kunder, gud, hvad er det for noget? Og så har vi de 2 direktører. Det er den administrerende direktør, Paul. Så kan han gå hen og fortælle lidt om, hvordan det går, osv. Prøv at forestille dig sådan en sælger, som kører et eller andet sted ude i den østlige del af Belgien, og er sælger og sælger medicin. Det er en farmavirksomhed. Og han kommer på hovedkontoret en gang i kvartalet. Det er sådan nogle, har I garanteret, ikke? Og så er det fredag eftermiddag, klokken er 1:15. Han har fået en ny kæreste, han vil gerne hjem og kysse på hende. Så har han et svært valg. Skal jeg tale med 2 læger mere i dag, eller skal jeg køre hjem? Så siger det bing på hans telefon. Og så står der, så har vi opdateret salgstallene for din region, og I er røget fra en 3. plads til en 7. plads. Så bliver kæresten kysset 2 timer senere, hun ellers ville være blevet. Fordi vi forstyrrer ham. Altså vi tager lederskabet over hans reference for, hvordan han leder sig selv. Og det er super vigtigt. Så kontekstuel ledelse er bare så vigtigt. Så at lave en gennembrudsorganisation handler om det super ambitiøse og det klare mål. Få skabt en optimale kontekst. Top management skal spille. Mellem- og frontlinjelederen skal spille. Så skal man huske på, at medarbejderne de kigger op. Altså forstået på den måde, hvis man vasker trapper og gør det nedefra, det bliver bare åndssvagt, ikke? Man vasker altid trapper opfra, og så løber det beskidte vand ned, og så passer pengene. Så derfor ligegyldigt, hvad nogen siger til jer, så kigger man op på ham eller hende, som er en kontekstmarkør for vigtighed, den administrerende direktør. Okay. Det de siger, er det jeg ser. Ja, det virker konkurrent, det vil jeg så gerne, ikke? Så det er super vigtigt. At forstå psykologien i medarbejderengagement, det tror jeg også begge herrer vil tale om. Instrumentbordet, det vil sige, det er dashboardet. Mundtlig evaluering af alle. Der er nogen, der siger, det kan man da ikke. Det gør begge de 2 virksomheder. Det skal I glæde til at høre lidt om. Organisationsmodel. Det er fuldstændig uvæsentligt, hvad for en organisationsmodel den har, bare den virker. Jeg plejer at sige, hvis der er nogen i en organisation, som har energi til overs til at diskutere kasser og streger, så er det bare fordi, de er uforelskede i målet. Jeg har nogle kunder, der vil sige, okay, nu tager vi 3 måneder, hvor vi suspenderer organisationen. Vi har kun én ting, det er målet, og så vælger jeg da bare selv, jeg er chef. Det er altid festligt, når ham, der havde det største span of control, han ikke har nogen i 3 måneder. Ikke? Det er der også lidt læring i. Løn- og ansættelsesvilkår. I Danmark er vi rigtig dårlige til det her. Altså, de er gode for at få lidt, og de er dårlige for at få meget. Det springer vi over. Implementering af selve gennembrudsstrategien ude i markedet. Jamen, det er jo det, vi skal høre et par eksempler på. Hvordan søren kan man gøre det? Så hvis du ønsker vækst, så er det sådan set bare med at komme i gang. For det hele står og falder med, om du vil det, og om du vil det betingelsesløst og kompromisløst. Så 15 minutters pause, så går Torben på, og så går Henning på. Og det skal I glæde jer til, fordi de vil vækst helt vildt meget. God pause.